Hej Morten. Hej. Vi stiller nogle spørgsmål. Det må jeg da godt. Hvad sidder du og læser? Jeg sidder og læser Lotte Heises operabog. Er den god? Den er overraskende utrolig god. Jeg aner overhovedet ikke, den fandtes. Hvad spiste du til morgenmad i dag? Ingenting. Drikker du te eller kaffe? Jeg drikker kaffe. Værsgo. Hvor mange kopper kaffe har du fået indtil nu i dag? 4. Bor du stadig på Amager? Ja. Nævn en kendt person, du gerne vil hænge ud med. Kurt Thybo, tror jeg. Hvad er din livret? Risotto. Laver du selv mad? Ja. Er du god til det? Det synes jeg. Har du en favorit kogebog? Ja, en eller anden Jamie Oliver kogebog. Jeg kan ikke lige huske, hvad det er. Vil du med ind i butikken? Det vil jeg gerne. Kom. Hvad er den bedste film, du har set i år? Paul Thomas Andersons Phantom Thread. Den bedste film nogensinde? The Godfather. Hvad er det første, du gør, når du vågner om morgenen? Jeg sætter den på snooze. Hvad er din dårligste vane? At jeg piller negle. Hvad er din bedste vane? Jeg er meget arbejdsdisciplineret. Hvem er din største rollemodel? Min største rollemodel er min mor. Den bedste gave, du har fået? Jeg fik engang en stor harmonika af min faster, som jeg desværre smidt væk. Hvad er den værste gave, du har fået? Jeg fik engang et fodboldhalserklæde med et hold, jeg overhovedet ikke holder med. Hvad er din yndlingsserie? Det må være The Wire. Hvad er dit lykketas? 8. På en skala fra 1 til 10, hvor svært har det været at skrive på nummer 2? 10.000. Hvad er det bedste ved at gå ture i boghandler, hvor vi sælger ens bøger, men det er også at kunne sidde i sit eget selskab og fordybe sig i den fortælling, man er i gang med. Og hvad er det værste ved at det er al den angst og tvivl, som blandt andet den ensomhed også medfører. Hvem inspirerer dig som forfatter? Jeg er meget inspireret af Kim Leine for eksempel, Cormac McCarthy og en masse andre. En bog, alle skal læse på et tidspunkt i deres liv? Og alle bør læse Lykke-Per på et tidspunkt i deres liv. Hvad er den første bog, du husker fra din barndom? Lille Sorte Sambo. Astrid Lindgren eller Orla Lund Kirkegaard? Astrid Lindgren. Hvad læser du lige nu? Faktisk ikke noget lige nu. Jeg har lige lagt en bog fra mig, og jeg har ikke rigtig fundet ud af, hvad der er på listen nu. Hvad var den sidste bog, du læste? Det var Therese Ørntoft Solar. Det var en stor fornøjelse. Hvilken bog overraskede dig mest? Det overraskede mig, at Lykke-Per var så god. Hvis du kun måtte læse bøger af én forfatter resten af livet, hvem skulle det så være? Det ved jeg ikke. Det lyder kedeligt kun at læse den samme forfatter hele tiden. Men jeg kunne læse Kim Leines bøger hele tiden. Papirbog, e-bog eller lydbog? Jeg har lige læst en lang bog på min Kindle faktisk. Det var egentlig en ret fin oplevelse. Men jeg vil til hver en tid foretrække en god ægte papirbog. En bog, der fik dig til at grine? Jens Blendstrup Udtaler ud. En bog, der fik dig til at græde? Græd næsten, da jeg læste Et lille liv af Heinrich Hertel. Kommer der flere bøger fra dig? Det kan jeg vende på.